46 kroner. 46 kroner. Så det var den majestætlige løn der. Så i 1952, der solgte man så det hus dernede. Og så købte man faktisk det her hus her og byggede det om og begyndte at bygge på det. Og der er også en masse fine billeder om det inde på udstillingen. I kan se, hvordan man byggede. Og der byggede man så et helt hus, der var, kunne være 125 mennesker. Og prøv at gætte, hvad det koster at bygge sådan et helt hus der. Er der nogle murer eller nogle tømmer til stede, som kan anslå en pris på et hus i 1953? Ingen? 30.000. Ja, det er faktisk ikke helt galt. Hus, der skulle være 125 mennesker. 50.000. Wow. 50.000. Man tænker på, at folk samler ind også, ikke, og bygger det her frivilligt. Det er jo helt fantastisk. Så i 1970, der udvidede man så kirkens lokaler den vej, og sådan der kunne sidde 200 mennesker. Og selvfølgelig undervejs, og det har jeg faktisk ikke tid til at komme ind på, men det kan I se derinde på tidslinjen, der kan I se alle de præster, der var her. Alle de forstandere. Vi kaldte dem forstandere dengang. Så de var jo, der kan I se en hel tidslinje af forstandere. Den, der var ansat i den periode der. 1970, der udvidede man det så til, at der kunne sidde 200 mennesker, og så blev der bygget en søndagsskole, og et køkken og et møderum. Så i 1976, der udbyggede man igen kirken, og i 1981, der var der så mange mennesker til møderne i Betania, at man besluttede at købe tre nabohuse. Man købte det hus, der stod et hus her før, og så var der to huse her bagved, så kunne man få lavet parkeringspladser og få lov til at bygge endnu større. Så i 1982, der var den nye sal på 540 kvadratmeter taget i brug, og der kunne sidde 400 mennesker nu. Det var 1982, og plus at det blev bygget kælder, det er det vi ser nu her, der var også fuld kælder under, sådan der kunne bruges til ungdoms- og teenarbejde og spejderlokaler osv. Så i år 2000, der blev huset her, det var jo ellers en forstanderbolig. Så jeg kom til Danmark i 1975 med mine forældre og min far og mor. Min far blev præst i kirken, og der boede vi faktisk i det hus der. En lille bitte hus. Jeg havde værelsen i kælderen. Der fik jeg min første kæreste, det var nede i kælderen. Det var rigtig hyggeligt. Hun er her endnu, og det er hende, jeg er gift med i dag. Yes. Så i 2000, der byggede man så den der forstanderbolig om til et børnehus. Så nu er det faktisk børne- og ungdomshus. Så hvis I går derind, så vil I kunne se, at det er til børn. Der er små bitte møbler og alle mulige hyggelige dekorationer på væggen. Og hvis man bare prøver for, at der er selvfølgelig sådan noget. Ja. Og så blev det renoveret, så der er simpelthen sket så meget. Og så i 2013 blev den del derovre bygget til, altså frem, den nye bygning derovre, og den går også helt ned til den anden ende, og det er så blevet til kontorlokaler, og så til nogle multirum, som vi kan bruge til forskellige ting. Så der har været rigtig, rigtig mange udvidelser, og når I går rundt i kirken, så vil I kunne se på lofterne især, kigger opad, så kan I se lofterne, de skifter sådan rundt i huset. Nogle steder er der flad loft, nogle steder er der høj rejsning, nogle steder er der buer. Og det er simpelthen fordi, det er de forskellige udvidelser, man kan se der. I dag så er der 2.000 kvadratmeter under taget her i kirken. Og menigheden består af dem, der kommer her til daglig. Det er 225 plus ca. 100 børn og unge, som kommer her til daglig. Og der er aktiviteter hele ugen igennem af forskellige slags. Der er spejder, der er børneklub, der er børnekirke, der er ungdomsarbejde, der er teamklub, der er seniorarbejde, mange, mange forskellige ting, og selvfølgelig gudstjeneste om søndagen. Der er ca. 30 nøgleledere og ca. 100 frivillige, der hele tiden er med og hele tiden engageret i kirken. Udover det, så har kirken et meget stort humanitært arbejde, også har sendt mange missionærer ud igennem tiden til rigtig mange steder i verden. I øjeblikket er det 7 udsendte, som arbejder rundt omkring i Tanzania og Kenya og Indonesien. Alt det her, det kan I se faktisk i en udsendelse, som TV MidtVest har lavet i noget, der hedder Kulturkanalen. Hvis I søger på Google Kulturkanalen, så er der en halv times udsendelse om Betanias historie og hvad der er sket igennem den tid.
Så det var lidt om Betania og lidt om historien. Og ja, det er fantastisk, at vi kan få lov til at være her og få lov til at være en del af Blåhøjs historie. Fordi det er jo også Blåhøj, vi er i. Og vi er så glade for, at vi kan få lov til at være sammen som by også her i dag. Og derfor så vil jeg gerne invitere Karina til at komme og sige lidt nu fra Blåhøj på Bordkuren. Af Blåhøj Beboerforening, og vi vil fra foreningens side gerne ønske jer utrolig meget stort tillykke med de 90 års jubilæum. Det er rigtig flot. Nu kommer jeg nok til at gentage lidt af det, du har sagt, vi har også lige været inde og besøgt lidt. Men altså, som du også sagde, det startede der omkring 1933 med cirka 30 medlemmer, og I købte Blåhøj Stationsvej 31, hvor I den lille sal blev indrettet til cirka 60 mennesker. Og så købte de det her omkring 52, hvor I så har udvidet mange gange. Og kirken har udvidet og forvandlet sig igennem tiden og i takt med flere og flere medlemmer. Mange har været indsat som forstander eller forstanderpar, og I har også haft rigtig mange missionærer i blandt andet Afrika. Man har forstået at følge med tiden og udvikle sig, og har derfor en rigtig masse aktiviteter til gavn for både kirken og byen og området. Og I har været helt fantastisk, eller I er fantastiske eksempler på, hvis man vil, så kan man, hvis man står sammen. Og det gør I. Og I står sammen, og I løfter i flok, og I er altid mødekommende og interesseret i, hvad der sker sig og rører sig i Blåhøj og omegn. Der er ingen tvivl om, at Betania Kirkecenter har været med til, og er med til, at sætte Blåhøj på landkortet. Så her fra Blåhøj Beboerforening skal der lyde en kæmpe tillykke med de 90 års jubilæum, og stort tak for det fantastiske samarbejde, vi har, og det håber vi selvfølgelig fortsætter fremadrettet. Yes. Mange tak for de flotte ord. Så vil jeg lige fortælle også, at vi har et rigtig godt fællesskab med kirkerne her i området. Vi er jo kirke, og vi har et dejligt fællesskab med kirken her i Behøj, oppe i Behøj Kirkeby. Og vi har også et dejligt fællesskab med præsterne inde i Brande. Og derfor så har jeg spurgt, om vi kunne lige høre lidt fra Anne Dolmer, fra præst, som er præst inde i Brande Folkekirke. Det glæder vi os meget til lige at høre lidt fra dig. Vi mødes faktisk sådan hver anden eller hver tredje måned, hvor vi sidder og snakker sammen og beder sammen og taler om vores område og vores by, vores kommune, hvad vi kan gøre, hvordan vi som kirke kan stå sammen og hvordan vi kan gøre noget for at løfte i flok, også som kirker. Og det synes jeg, det er et kæmpestor glæde at få lov til at være sammen på den måde. Så tak, Anne, fordi du også vil komme og sige lidt. Anne har ikke så stærk stemme. Så vi skal være fuldstændig stille. Værsgo, Anne. Prøv at se, om ja. Du kan råbe os op. Ja, prøver jeg. Min stemme den er blevet lidt slidt efter lidt for mange år som præst efterhånden. Ja, men tak for invitationen til at komme her ved 90-års fødselsdag for Betania Kirkecenter. Og det er jo rigtigt nok, at Blåhøj er ikke Brande, og samtidig så har vi samarbejde, så da Karin ikke kunne komme i dag, fordi hun var optaget et bryllup, jamen hvad var mere naturligt end lige at række videre ud, og jeg har glædet mig rigtig meget til at komme. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg selv kender og møder Betania Kirkecenter. Og det første møde, og måske også det vigtigste møde, det er, at vi de sidste år er kommet hvert år med alle konfirmanderne. Om foråret, der har vi en cykeltur på 27 km. Og konfirmanderne, de kan godt synes, det er lidt hårdt. Og så må jeg lige minde dem om, at jeg altså på den der cykeltur 3-4 gange. Og er 63, så de kan ikke tillade sig at klage sig som 13-årige. Så 27 km. Hvor vi cykler af den skæve bane til Blåhøj Kirke, til Betania, til Ure og til Skærlund.
og vi kalder det for en pilgrimscykeltur. Pilgrim, ordet pilgrim, det betyder at være en fremmed. Det er altså en fremmed, der kommer forbi. Så vi cykler ud i forårslandskabet af den skæve bane for at blive klogere på det, som vi møder, og også på den måde klogere på os selv. Så vi er altså fremmede på vej, når vi cykler afsted der en forårsmorgen ud af den skæve bane. Og der er forskellige punkter på vejen, og et af de punkter, som jeg selv synes er spændende, det er, at vi cykler i et landskab. Vi cykler rundt i dansk kultur- og naturhistorie. Der har været en jernbane mellem Bramming og Langå, diagonalt, skævt ned gennem Jylland, fordi der skulle fragtes varer. Og det land, konfirmanderne ser, når de cykler, det er jo et kulturlandskab. Engang var der hede over det hele. Og jeg fortæller dem det igen og igen i håb om, at de også engang vil synes, at det er vigtigt. Og så besøger vi kirkerne. Kirker med hver deres historie og hver deres begrundelse. Og når de kommer herud, så er det sådan lidt, det er godt nok anderledes. Her moderne, her trommesæt, her ungdomslokaler og her café. Så det gør indtryk på konfirmanderne at se noget, der er anderledes end det, de kender inden fra Brande Kirke. Vi kommer også som pilgrimme, som fremmede, og formålet med det fra vi præsters side, det er at skabe en forståelse for, at her er der også en kirke, selvom den ser lidt anderledes ud. Vi prøver at skabe en forståelse for, hvad det er, der er anderledes, at Betania er en frikirke, hvor man bestemmer selv og betaler selv, at der er nogle ting, vi ser lidt anderledes på. Der er altid en af konfirmanderne, der skal en tur ned i dåbsgraven, hvor vi ser, hvordan det foregår, når man bliver døbt, uden at de bliver døbt. Ja. Ja. Og det er også for at skabe en forståelse for, at trods forskellene, så er der mest, der er fælles. Det er en måde også at sætte tingene i perspektiv på. Når vi kommer inden fra Brande Kirke, så kommer man lidt til at tro, at det er os, der er størst. Og det er vi måske også i Brande. Men på verdensplan, det må jeg jo indrømme, der er det Pinsekirken, der er størst og vokser hurtigst. Så derfor så skal de også møde kirken her. Så det er mit besøg sammen med konfirmander hvert år. Og det er altid en fornøjelse at komme, og vi bliver taget rigtig godt imod. Så har vi, som Torben også nævnte, et jævnligt møde mellem kirkeledere fra Folkekirken og fra Indre Mission, det er jo også Folkekirken, fra Baptistkirken, så også Erland stadig er, fra Betania, fra Troens Ord. Og vi mødes cirka, er det ikke hver tredje måned, og har altid forskellige emner, som vi drøfter, og vi har fælles bøn. Og der må jeg jo indrømme, at vi fra Folkekirken, vi er knap så frimodige, når det gælder fri bøn, men vi er der. Ja. Og det, som jeg har oplevet gennem de år, vi har mødtes på den måde, det er, at vi lærer hinanden at kende. Vi får kendskab, og gennem kendskabet får vi også venskab og gensidig respekt. Det vi laver i fællesskab kirkerne imellem, og der er vi jo alle sammen med, det er Evangelisk Alliance Bedeuge, hvor Folkekirken også kom med for nogle år siden. Og så har vi faktisk planlagt, og jeg tænker godt, jeg kan røbe det her, at den friluftsgudstjeneste, som Folkekirken har inviteret til ved remisen anden pinsedag de sidste mange år, at der vil vi gerne udvide feltet, sådan at det bliver en friluftsgudstjeneste, vi laver i fællesskab i forskellige kirker imellem. Så
at se, hvad det gør ved friluftsgudstjenesten, at det faktisk bliver fælles, når Helligånden rigtig kan komme til at suse anden pinse i dag. Ja. Og så vil jeg gerne give et ord med på vejen, og der har jeg valgt den hellige Birgitta af Valstenes bøn fra 1300-tallet. Herre, vis mig din vej og gør mig villig til at gå den. Det er en bøn for pilgrimme til fods, på cykel eller i bil. Vi har tit så travlt, om det så er den ene eller den anden kirke, så bliver det tit foretagsomheden, aktiviteten, der kommer til at fylde mest. Økonomien, aktiviteterne, planerne. Men bønnen, den minder os om, at vi skal huske at stoppe op, og overveje at blive stille og bede for at få svar på, hvilken vej er Guds vej med os. Vi kan have en forestilling om, at vi selv har kontrol over livet og bliver fornærmet eller frustreret, når det ikke går, som vi gerne vil. Men bagom det, der må vi have en villighed til at tage imod det, der kommer. En villighed til at søge det, Gud vil med os. Og jeg ønsker for jer som kirke, som menighed, at I vil blive ved med at stoppe op som pilgrim, der på vej, men altid har brug for Guds hjælp til at finde ud af på vej, hvorhen, og altid har brug for Guds hjælp til at nå derhen. Tak. Anne, for det er også det gode ord her til sidst, som du delte. Det er rigtig, rigtig vigtigt, og det vil vi tage med os. Ja. Så mange tak skal du have. Og nu glæder vi os jo til snart at skal klippe snoren her. Og vi skal gøre det på en lidt speciel måde. Og inden vi skal det holder vi jo til aller sidst, ikke også? Så er det sådan, at vi vil gerne invitere indenfor. Vi vil gerne at I skal se både den udstilling, som er blevet lavet. Vi har simpelthen samlet billeder fra alle de her 90 år, så meget vi nu kunne finde, og lavet en udstilling, så man kan gå rundt og se og læse, hvad der er sket i alle de år. Så har vi lavet en gammel mødesal, sådan som det var i gamle dage. Så hvis man går igennem kirken ind den vej, så er der en mødesal, hvor man kan høre den musik, der blev spillet, og man kan også se mange forskellige ting, man brugte dengang. Man kan sågar se den gamle regnskabsbog, som der blev, og de første pengesedler næsten, som man brugte dengang. Så det er meget, meget spændende for dem, der synes, det er spændende. Og ellers er I bare fuldstændig fri til at gå ind i alle lokaler og se det hele. Vi har ryddet op, så godt vi kunne. Og der er selvfølgelig nogle steder, man kan se, der har været en kampplads, for eksempel inde på kontorerne. Der er stadigvæk lidt rod. Men bare gå rundt og kigge og snakke med alle dem, som har det her skilt på, der står spørg mig. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan de fortælle en hel masse om Betania. Og så, Rasmus, vil du ikke lige sige lidt om, hvad der skal ske? Der er nogle konkurrencer, der er noget for børnene også. Jo. Ja, det ved du ikke, jeg vil gøre, men sådan er det. Spændende. Jo, goddag, jeg hedder Rasmus, og jeg er en af de mange frivillige her i kirken. Har blandt andet ansvar for børn og teenager osv. Men i dagens anledning, der har vi lavet nogle forskellige konkurrencer, som man kan prøve sig lidt på. Vi har den lidt svære version, det er tip en 13'er, hvor der er 13 spørgsmål omkring Betania, og der kan man faktisk finde alle svarene i udstillingen. Så det skulle gerne være fair for alle. Og den anden konkurrence, det er den vilde andejagt. Rundt i kirken, der har vi placeret 27 gummiænder, de er alle mulige mærkelige steder. Den kan man prøve at se og tælle for sig selv. Men der er tre specialænder, og der er billeder af de tre specialænder. Og dem skal man så prøve at skrive, hvor de er placeret. Så det er altså to konkurrencer, og det lægger man i sådan nogle sorte kurve, hvis man vil være med. Og så kl. 14.15, der lukker konkurrencen, og 14.30, der trækker vi vinderne. Hvis man ikke lige er til stede hele dagen, så kan man skrive sit mobilnummer, og så får man besked, at man har vundet, og så kan man komme herop og hente præmien senere. Men det er de konkurrencer, der er. Så, ja.
Ja, og så for børn og barnlige sjæle, så har vi også hyret en hoppeborg, som man kan gå ned og lege frit på. Det er også rigtig sjovt. Ja. Ja. Yes. Og så skal... Så har vi vores gode med høj pølsevogn her, og der er gratis mad til alle. Men jeg får at vide, at I skal ikke sådan bestille en stor menu i starten. Det er én pølse ad gangen, eller én hotdog ad gangen, fordi vi skal kunne følge med med at lave dem. Så hvis man går hen, så skal man ikke bestille, jeg har lige til hele eftermiddagen. Så lige at være, lige, så når vi nu klipper snoren her, så åbner pølsevognen, og så er der bare frit, så kan I gå rundt og se det hele og spise. Der vil også være kaffebord inde i selve kirkens café herinde. Det som tager selvbord, så kan man bare sætte sig og drikke på kaffe. Ja, og så slutter vi sådan set bare der. Så kan I selv gå rundt, og I er fri til at tage hjem også, når I er klar. Medmindre I vil vente til konkurrencen der, den bliver udtrukket. Nu skal vi klippe snoren over. Ja. Yeah. Og der skal vi bruge Thea. Ja. Thea Johansen. Hvad er der? Thea. Nå, der var du jo. Ja, vi skal herop. Thea, inden du klipper, du må ikke klippe nu. Jeg har fundet din fødselsdag. Det er 15.12.1928. Wow. Hvor gammel er du så? Thea, hun er lige præcis 94 år. Er det ikke rigtigt? Ja. Og du bliver snart 95. Og Thea er faktisk med... faktisk den ældste af dem, som var med i ledelsen af Betania dengang. Og hendes, børn, de er her jo også, og har været med i mange år, og hendes mand døde for nogle år siden. Men I vil også kunne se, faktisk, Alfred, nej, hvad skal jeg nu? Jo, I vil kunne se nogle afmærkninger og ting, altså hvor deres, hvad der er sket forskellige steder, også gennem deres liv her i kirken. Og din farmor, ja, det var din farmor, der var med til at starte. Sådan var det. Linus og Utilia. Er dem? Ja. Så Thea, har du noget, du vil sige? Jeg vil bare sige, det er dejligt at se jer alle sammen, og det er festligt, og det er spændende at tænke tilbage på 90 år. Jeg husker helt, jeg var jo lille dengang, men man husker, at jeg... Første gang jeg var med til møde, jeg husker, der var det inde i min fars mors køkken. Det var holdt om vinteren, så det kunne bare på køkkenet. Og så fik jeg lov at komme op og sidde på min mors knæ. Jeg var ellers rigtig sent, men man ville jo ikke sove. Ja. Men vi ønsker, at vi må få nogle rigtig gode dage, både i dag og i morgen. Og velkommen alle sammen, og glædelig fest. Og så lykke med det hele, alle sammen. Tak skal du have, Thea. Ja, værsgo. Nu klipper du bare. Så starter vi festen. Det starter vi festen og pølsesbordet.